Start kan vi se, der er store problemer for en af dem, som mange regner med skulle tage føringen, nummer 4, Onion FH. Udvendigt sidder Flemming Jensen og fokuseret med hans hest, nummer 5, OKB, men det kan faktisk være slut allerede, inden det begyndte for nummer 4, Onion FH. Selv ikke en mesterkus som Sten Juhl ser ud til at have chancer for at kunne få den i ret gangart. Det er ærgerligt, de andre er på vej afsted, og starten er gået til Scanvet Dansk Trav Derby 2010. Og de kører frisk med ude i banen. Det er 5 OKB, det er 3 Open, der er godt med, og udvendigt også 7 Ozon Mølgaard. Men det er 5 OKB, der er gået til føring. Der er kamp om positionerne bag denne, men 5 OKB sidder føring i øjeblikket. 3 Open er den nærmeste. Så sidder som første hest i anden spor i øjeblikket nummer 7 Odin Mølgaard. På vej fremad i sporene kommer nummer 11 Obi-Wan. Også i sporene kommer 6 007 VP. Men det er altså i føring i øjeblikket ganske roligt og kontrolleret. Nummer 5 OKB, som sidder i føring, og hesten op og passerer de første 500 meter, og det er sket i omkring 15-5 fart. Og altså god fart alligevel, ser det ud af det store. I sporene kommer den 6007 VP og lander om lidt fremme som første hest i anden spor. Kenneke kørte offensivt med sin hest nummer 11 OB1 og får nu anden par udvendigt. Så sidder de parvis dernedad. Den eneste hest, der er væk fra det løb her, det er den indstart galopperende 4 Onion FH. 5 OKB er fortsat ned i føring. Udvendigt den stærke 6007 VP. Vi nærmer os snart de første 1000 meter, det opgør her. Og det er altså fortsat med føring til nummer 5 OKB. Der sker ikke det store ellers i løbet her. De første 1000 meter afviklet, og det er sket i 16 fart. 16 fart de første 1000 meter. 5 OKB udvendigt, 6007 VP inde bagved, 3 Open. Så sidder perfekt i anden på udvendigt nummer 11 Obi-Wan. Så tager vi med indvendigt derefter nummer 1 Ohio Gilbak. Tredje hest i anden spor 7 Odin Mølgaard, indvendigt 9 Outstanding Shadow. Så har vi som fjerde hest i anden spor nummer 2 Ozon Mølgaard, indvendigt 5. par 8 Odysseus, udvendigt 10 Aucha og slutter gør nummer 12 Ofoto Brogaard. Vi er snart ved at være halvvejs i Scanvet Dansk Trav Derby 2010. Den helt store favorit kan gøre det. Den er i hvert fald i føring. 5 OKB har kontrollen. Og 5 OKB er i føring for Flemming Jensen her, hvor vi er midtvejs i løbet. Det er en hest, der vandt det største løb som 2-åring. Den vandt det største løb som 3-åring. Og nu kan den altså levere en enestående bedrift ved også at vinde det største løb som 4-åring. Flemming Jensen, der er kusken bag. Han vandt det største løb i går, hoppedarbyet. Og nu kan han altså sikre sig en enestående triumf i denne derby weekend ved også at løbe med sejren i det rigtige derby. Vi er på vej op og skal snart passere de første 2.000 meter. Det betyder, at vi snart kun har en omgang tilbage og skal med et dansk travderby 2010. Og det er altså fortsat med OKB i føring. Der sker ikke det store i øjeblikket. Det ser vi ofte i de her derby. Der er så stor respekt om storfavoritten i føring. 5 OKB er ude på sidste omgang, og den har altså fortsat kontrollen. Inde bagved lurer 3 Open, 11 Obi-Wan er med, 7 Odin Mølgaard indvendigt 1, Ohio Gilbak. Og hvornår kommer så de første angreb? De begynder så småt at komme nu, hvor det er 11 Obi-Wan, der skal i angreb i tredje spor. 6007 VP er ved at give sig en smule. Med ud også nummer 7 Odin Mølgaard, længere tilbage Ozon Mølgaard. Længst tilbage kommer 12 Ofoto Brogaard. De er på vej forbi stallene for sidste gang. Vi skal afgjort løbet. Det er fortsat med føring til nummer 5 OKB. Udvendigt 11 Obi-Wan inde bagved sidder den speedy i 3 Open, men finder den angrebspladsen. Jeppe Juhl er ved at finde angrebsplads til sin hest. I fjerde spor kommer 2 Ozon Mølgaard, længere tilbage 12 Ofoto Brogaard. Flemming Jensen sidder og kigger sig til venstre. Han kigger sig til højre. Er han på vej mod en historisk triumf med denne fantastiske OKB? Udvendigt arbejder kan ikke med 11 Obi-Wan inde bagved uden angrebsplads nummer 3 Open. Det er 5 OKB. Længere tilbage kommer 2 Ozon Mølgaard. De kommer tættere på OKB indvendigt. Har kontrollen. Holder det hele vejen hjem. 5 OKB er på vej til at gøre det. Det er 5 OKB, der vinder. Der er blevet efter en fantastisk præstation foran 3 Open og 2 Ozon Mølgaard.